Hej sammen, og i dag skal vi filme The Bean Boozled Challenge. Og vi har købt dem her i en slikbutik. Ja. Og jeg ved ikke, om man kan få dem så mange steder. Det tror jeg faktisk ikke, man kan. Nej, det er det første sted, jeg har set. Det er det også for mig. Og vi har den, der hedder den tredje edition. Og det skal lige sige, at vi har prøvet sådan nogle smagene før. Men der er mange af dem, vi ikke har smagt endnu. Og ja, vi har vand. Hvor er din vand? Ja, min vand. Vand? Ja. Mm. Og vi har poser, fordi der er nogle af dem, dem kan vi virkelig ikke spise. Nej, det vil ikke få. Fordi smagen er rigtig ulækre. Og når vi tager en af de her smage, så skal vi selvfølgelig huske at sige, hvilken smag det er, om det enten er god eller dårlig. Og vi skal nok også sige, hvad vi får med, hvad vi smager på. Ja, det tror jeg godt, man kan regne det ud. Det tror jeg også, man kan regne ud. Og der er dem her, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det var jo. Altså, der er 16 forskellige smage, men der er 8 forskellige varer. Åh, ja. Okay, hvad for en farve skal vi starte med? Skal vi bare starte med den her, og så går vi bare ned? Ja. Okay, den første. Vi tager dem bare lige ud i hånden her først. Ja. Den første smag, vi skal smage på, det er, om det enten er, var det tutti frutti eller stinkende sukker? Ja, tutti frutti eller stinkende sukker. Oh my god. Okay. Stinkende sukker, den ikke den? Den er virkelig, virkelig slem. Okay, 3, 2, 1. Okay, smag. Nej. Tutti frutti. Ej, det er fandme ulækkert. Okay, vi skal have den her, som enten er rødden æg eller smør på popcorn. Er det ikke yeah, noget? Jo, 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 det smager. 3, 2, 1, den er virkelig slem. Hvad for en det er? Åh, den havde så fast i tænderne. Hvad fanden var det? Jeg synes bare generelt, det er sådan, de er virkelig skåret. Ej, jeg synes generelt, de har sådan en... Og en af reglerne er faktisk, at man ikke må spytte den ud, men nogle af dem kan man altså ikke lade være med at spytte ud. Folk bliver mistet tænderne. Føj. Det er jo været sød i mine tænder. Ja. Føj. Man aner bare ikke, hvad det var. Man havde ikke hvad for noget er det, det er? Nej, det gør man virkelig ikke. Det er lulig. Enten så, altså den der boldpopcorn, eller hvad hedder det? Rødnæg. Det, begge to er bare så dårlige, at man ikke kan smage forskel på dem. Det er virkelig, virkelig slemt, og det, jeg synes bare, den er så ulækker. Virkelig, nu kommer der en der næsten lige så slemt, eller den er faktisk den lige så slemt. Den kan jeg fucking ikke tage den der. Det, jeg er lige ved at brække mig. Jeg var lige ved at brække mig. Du vil brække mig. Det her, det er enten bræk eller fersken. Og det her, det kan man ikke... Den er nok, der kan brække. Okay. Og vores regel er også, at man skal have den helt ind i munden, fordi det er jo sådan et snyd bare. Det kan virkelig ikke. Så. Oh my god. Ej, jeg føler, jeg kan smage brækken i munden. Det er lidt hård først. Jeg føler, at smagen kommer tilbage igen. Kender du det? Kender du det, når man føler, at smagen kommer tilbage? Ja, så er det sådan, men ja. Sådan, at føler, at smagen er fra. Det er virkelig slemt. Ej, jeg er på noget på det her. Okay, klar. Det føler jeg også, at det her det er. Oh my god, jeg skal lige... Okay, 3, 2, 1. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tør ikke at smage på den. Peach! Peach var i hvert fald ikke peach. Jeg ved ikke, hvad det var. Åh, den er god! Hvad fuck er chancen? Mm. På luft. Ja, man kan sådan dufte. Det dufter sådan en iste. Den smager af iste. Hvorfor er det så mange, der skal i dårlige? Okay. Og det her, det er enten bussemænd eller pære. Og jeg synes, at pæren, den er også dårlig. Jeg synes faktisk, at pæren, den er sådan sur, rigtig sur, bitter i det. At man sådan helt... Ja. Det er virkelig ulækkert. Så jeg synes faktisk, de begge to er dårlige, men jeg skal lige 3, 3, 2, 1. Møj. Hvad fanden var det? Han er virkelig saltet. Jeg tror, min dup her. Ej, det er... Den her, den smager bare fuldstændig... Pudselig, den smager fuldstændig sådan salt... Salt-salt-lugt. Hvorfor gør vi det her? Okay, så er jeg ikke tøj.
sige, hvad det var? Åh, ja, pære. Jeg har det lige i munden. Jeg har ikke sådan videre. Det er lawn clippings, altså græs. Hvad hedder sådan noget nyslået græs? Ja, nyslået græs. Eller lime. Ja, min lime. Du er ikke i tvivl, hvis det er græs. Lime er sådan surt. Lime. Jeg har ikke fået lawn clippings endnu. Og jeg vil sygt gerne smage den. Jeg har to mere. Okay, med samme halv. Der er lige to mere. Det er bare det samme. Så du tager lige en halv igen. Jeg tager den halv. Jeg tror, det er lawn clippings. Men det er det her. Nej, det er pære. Nej, det er lime, det her. Lime. Ja, det er græs. Så tager jeg tænder med den her. Uha. Dejligt. Hvad var det for en, var det den her? Sommerdag. Nej, det er den der. Sikker? Ja. Hvad? Frø? Ja, det smager sådan virkelig meget græs. Det er virkelig ulækkert. Frø? Okay, den her den er ikke dårlig. Det her det er enten tandpasta eller blueberry. Og så skal jeg tage en halv, jeg har ikke smagt bær endnu. Vi har smagt så mange af dem. Ja, og jeg har sådan, men hun har kun fået, hun jeg har kun fået bær to gange. Og jeg har ikke fået bær endnu, jeg har kun fået tandpasta. Så jeg tager en halv også. Okay. Tandpasta. Bær! Endelig! Ej, den er god. Ej, den næste, den er ulækker. Og den er god. Ja, den smager mere godt. Ja. Men tandpasta eller hvad hedder det? Blablabla. Den er ikke dårlig. Nogen er ikke dårlig. Der er dårlige. Tandpasta, den smager tandpasta med de der isbjørne æg. Nej, hvad hedder det? Isbjørne tyggegummi. Virkelig virkelig god. Den er virkelig virkelig god, men den næste den er mindre god. Det her det er enten hundemad eller chokoladepudding. Så det her det er et yes or no. Ah, okay. Åh, ej, hvad? Det er chokoladepudding, men den er ikke særlig god. Den er faktisk rigtig, rigtig dårlig. Den er sådan... Jeg er altså i tvivl om, hvad det er. Chokoladepudding er du ikke i tvivl. Du kan sådan lige smage den der mambu-smag, og så går det hen i at være blive dårligere. Så du er ikke i tvivl. Det er du ikke i tvivl om. Så er det 100 med. Vi tager lige mere af den her. Nej, jeg vil gerne have den her. Okay, den sidste vi skal smage på, det er enten baby wipes eller kokosnød. Og vi synes ikke faktisk ikke, at baby wipes var så slem. Altså, det var ikke god. Jeg troede, den var værre. Jeg troede, den smagte meget mere meget sådan. Meget parfumeret. Ja, ikke så. Jeg synes, den smager sådan. Den er fandme bedre end bræk. Hundemad eller... Puha. Den smager! ikke god, nej. Jeg synes, at hundemad og så bussemænd, de er faktisk værre. De er meget bræk, synes jeg, er den værste. Den er klam. Den smager som bræk. Hvordan kan de få den smag ind i det? Det ved jeg ikke. Det er virkelig vildt. Altså, det er virkelig, virkelig ulækkert. Det er virkelig understregning ulækkert. Jeg prøver. Streg under ulækkert. Jeg kan have en... Okay, tre kvind. Kås ned. Baby wipes. Min, der smager bare sådan sommer. Sådan noget kid og sådan noget. Jeg kan godt lide baby wipes. What? Den smager... Ej, nu bliver du ikke slem. Puha. Ser du lækkert? Det her, det er virkelig ulækkert. Da vi var ude og købte det, så var sådan en mand, der sagde, at de fik spillet i morgen. Det er så i dag. Yeah. Og vi ville rigtig, rigtig gerne købe det, for det var ret sjovt. Men det var ret sjovt at prøve. Så. Ja, men det her, der er jo ikke så mange smagsvarianter, som der plejer at være, synes jeg ikke. Altså, nogle af de, man ser, der er mange flere smagsvarianter end nogle af dem. Yeah. Der er også været det her med stinkdyr. Ja, yeah, og en med regnorm og sådan noget. Det med regnorm. Nu skal man lige... Ja. Jeg skal lige klemme min rygklæb. Og der har også været en med stink... Hvad hedder det? Lakrids eller... Åh, ja! Den er virkelig gerne fragt. Lakrids eller hvad var det nu var? Stinkdyrspray. Nogle af dem, de er virkelig slemme. Ja. Og ja, tak fordi I så med, og tak fordi I så glade med. Selvfølgelig. Og ja, tryk thumbs up, hvis I godt kunne lide den video. Hvis jeg skal have SO med flere videoer, så skal I også trykke thumbs up. Fordi hun vil gerne være med. Jeg vil gerne være med. Hun vil gerne være med. Det er meget, hun er bare frivilligt. Og min finger knækket. Prøv at tage sammen, hvis noget er så sjovt.
det gjorde ondt. Uha. Og ja, følg min Instagram, som står her. Hvor er den? Som står her. Vil du også se det med Instagram? Ja, ja. Og følg mig på Instagram, som kommer til at stå her. Somewhere in her face. Somewhere in her face. Et eller andet sted. Og yes, så er der ikke så meget med at sige. End at I må have det mega godt. Og så ses vi snart igen. Hej hej.